Hej og velkommen til Proparkour. Og i dag har vi Ea med. Hej, mit navn er Albert. Jeg er sindssygt god til parkour. Ja. Og i dag vil vi vise hans evner. Og vi står her på sådan en luderbane. Hvad er det for noget? Jeg skal derop. Jeg skal herop. Se, nu kommer noget. Og Se shit, og lær. der er langt op. Se og Shit, lær. der er langt op. Det går rigtig godt, man. Det er rigtig godt, det der. Hallo, du er lige ved at være der. Du er lige ved at være der. Kom, det mangler kun lidt mere. Du er det næsten. Okay. Hjælp mig lige. Okay, jeg skal lige herover, okay? Jeg skal fandme ikke. Du skal ikke filme på mig, du hjælper mig. Okay. Jeg skal på din skulder, eller? Shit. Hvad laver du? Jeg skal op på din skulder. Jeg skal op. Okay, Der er lidt glat og sådan noget, det her. ja, det er rigtig glat. Det er frostvejr, som vi kan se. Ja, det er virkelig Det glat. sneer og... Det sneer fandme. Ja, sne. Sne. Og så... Fandme, der er sne overalt. Ja. Du vil hellere gå ind for... Så er det også rigtig koldt. Nu Nå, det var alt på Proparkour. skal jeg vise dig, hvad jeg gør. Se det. Fuck. Hallo, prøv at se, det var meningen, det der. Det gav ikke noget nice. Ja. Hallo, vil du ikke lige lære mig det? Du kommer løbende her. Jeg har saltomortale over, som du så, jeg gjorde lige før. Ja. Aktionen. Og så lader man på benene. Så her. Fuck, det er godt, det der. Det var ikke så godt. Okay, det var ikke særlig godt. Det er kun Proparkour-manden, der kan. Nå, men det var alt for i dag. Hej hej. Vi ses.